Doggy dog. Jeg starter med Q, gør jeg ikke det? Jo. Hvis vi fanger en hernede, så kommer det til at gøre nas på dem, for jeg starter W. Velkommen til The Twisted Tree Line. Skal jeg med Rihanna eller med Zed? One step Queen ahead of the past. Har I ikke bedre adgang eller adgang til jungle med Shaka top inde? No more than a luxury. Kom. Minions have spawned. I will follow this path until the end. Vi går bare den her vej rundt om Alex og op. Hvis han så er gået op i minion-waven, så kommer det til at gøre en nash på ham. Ja. Hvad er der? Skal vi så ikke gå bottom? Ja. Nu pludselig, når Rihanna kan nemt klare sig. Eller nemt kan klare sig. Ja, okay, han har brugt pots. Går bare fra, vi pusher lane, ikke? Jo. Jeg er flashet top. What? Jeg kan ikke gøre noget med det, jeg Hæft for har jeg lavet range, man. Ja. Dør du? Ja, den har ikke noget oppe, men jeg har heller ikke. Ja, hun jukker mig. Hun er recallet fra top. Åh, så skal være lidt vågen, når vi siger, at vi kommer op. Hun er her. Ja. Hvis hun er ikke recallet, bare gå ned, Alex. Hvad her? Vi skal have det andre der. Jeg kan gå over og tage den nu. Jeg går ned på sat. Han har brugt sin flash ned på sat. Jeg har den store. Ja, det er
Jeg kunne have med. Det er værd for first blood. Vi fik en her. Jeg skal have noget meget. Jeg bare tage de bonus, der er. Jeg sætter mig lige til at refund her. Vi tager bare den store, ikke? Jo. Honor is in the heart. Mit lane er offreezet, det er så... Åh, hvor er det dejligt. Der er SS Orianna. Fedt nok, vi fik det før. Er du med på gang, Ali? Ja. Kan du vente lidt, så er jeg ude på. Åh, så skal du nok ikke vente. Du fik ham! Nej. Jeg kommer. Nice. Jeg flash dobbelt ved hende. Okay, jeg tager Aqua. Jeg kommer bare. Wow. Jeg er ikke med. Wukong er... Du caller, Ja, skynd mig. Den her kommer nok op. Jeg smider en sapling. Jeg går bare bot. Is a leaf's only purpose to fall. Det er fucking svært at se dem rundt om Maokai. Jeg har den store. Wukong chop. Jeg recaller Wukong og Orianna har guld. Jeg tror ikke Orianna har guld. Ja, man. Ja. Jeg har guld nu. Ja, man. The Dukes! Dukes, son! Jeg har den her. Ja. Ja, ja. Flash? Jo! Han flash ulte der. Jeg har en. Do you want to see Twisted? Hej, Seth! Hvad så? Nikke! Det skal en fake golem. What?
Smid bare dobbelt ved, så fik jeg begge. Hej vel. Jo. Rufferne er halvåret. Så tager vi altså alder. Jeg har udløbet. Ja. Ebay, hele bordet. Hvad er det her? Hvem er ham? Jeg har Horian her. What? Han er ikke wow. Jeg tror, det er lidt det, som jeg ja, det virker, Alex. Men jeg får ikke så mange. Jeg får ikke så mange mønter. Så er det godt, du bare skal være knock off bot. Sleep is for the yep. Vi er der 004, så skal vi prøve at se, om vi kan push it turret. No one is talking to me. Nej, det er ja. Jeg er bare en lille. Det er lige mig. What the fuck? Var det to ved? Det er det, Alex! Det er vi kunne da godt tage et med, Alex. Det kan jeg. No! No! Step ahead of the past. Oh. Follow the wind. But watch your back. Fuck, that's wrong. I'm on the face of the mountain. Honor is in the heart, not the laugh and numbs. Vi har kun to items. Never could stay. Is it stop? Jeg står her klar til at okay. Hey, de er på den op. Sæt han er her nu. Fuck basic attack over Rihanna. Jeg kommer op på Rihanna. Just looking for a road home. Jeg tror ikke vi kan tage over dig den her. Rihanna er brug for. Kan vi gå ned på set? Åh, oh, okay. Jeg spiller sikkert. Hey, hey, hvorfor tog... Alder? Vi skal også... der skal ske noget, fordi ellers så får de bare lov at stå catch up. Jeg skal lige ud tilbage. Skal vi mage top? Ja. Så nok har vi sunk, hvis det er...
swords, poor. Fuck off, baby. Jeg har ikke i range. Ja, fuck off. Jeg troede de rigtigt, de var smarte, hva? Hvorfor er de så bare ikke? Fuck, vi skal have mindre med. Hvad er her? Kæmpe wave i bot. Havde han 0? Kæmpe wave i bot. Jeg kan give dig nogen af dem. Det er på alle. Det kan jeg ikke lege med dig. Vi skal næsten bare push top også. Ja. Mars. Deres Wukong er mega mega squishy. Det er selv klar på en. Ah, okay. Wukong har ult. Jeg pusher bare top ind. Ja, man! Fuck ja, man! Ja, man! Alex, vi er på bill! Skal jeg lave ham og fejl? Bare bill, så jeg kan ikke få fat. Face of the mountain. Jeg fik en af dem også. Jeg stikker ikke. Nej, det skal du nemlig ikke, så bliver du knippet i røven, gør du. Damn. Så har vi jo fundet ud af, at vi kan sagtens. Hvad gør du der? Bare så meget jo top. Tag hele banen. Fedt og bot. Turn me to the forest. Tag one more. Den er dør. Den er dø. Den er dø.
I will follow this path until the end. Flash mode. Nej, jo, 9. Er I klar på svært? Yo! No! No, her! Er det? Ja. What? Du er ikke i range. Du står helt. Kan du ikke bare mætte den til at blive sådan? Jo, jeg troede bare her nogen gang. Jeg har. Victory!